Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. DC, så går det løs på søndag, din første kamp for AGF. Hvordan ser du frem mod den kamp? Jeg glæder mig utrolig meget. Det bliver dejligt. Det bliver skønt at komme ind og spille inde på det her dejlige stadion, så det glæder mig utrolig meget til. Er I der, hvor I skal være rent spillemæssigt? Nu har I spillet et par testkampe, og du også selv kommet på tavlen. Hvordan ser det ud med det? Jamen, det synes jeg. Jeg synes egentlig, at tingene går fremad, og jeg synes, at vi har arbejdet godt her de 14 dage, jeg har været her. Så det ser rigtig positivt ud. Og hvordan bliver det at løbe ind foran fansen i den hvide trøje for første gang? Jamen, det bliver selvfølgelig specielt. Det er altid specielt første gang i en ny klub. Jeg glæder mig. Jeg har altid nyt at spille her i Aarhus. Selvom det har været for modstanderne, så har der altid været en god stemning her, så det glæder mig bare til at opleve som hjemmehold.